fuldstændig vanvittig aften i går. Wow, hvor stak det af. You know I got it. Hver gang jeg har booket sådan en popcrawl, har det altid været mega lort. Men i går var bare 120 mennesker. Alle var voldklar, voldsøde, voldpå. Vanvittig aften. Jeg skal væk fra Nice nu her, fordi jeg skal mod Cannes. Fordi de her danske drenge, jeg mødte i går i Monaco, bor i Cannes. De har en lejlighed derovre, og de sagde til mig: "Hey Jeppe, kom lige over og crash, hyg med os i Cannes." Og jeg har aldrig været i Cannes før, så det skal jeg bare bede om. Og så kan jeg sove hos dem. Det er klasse. Så behøver jeg ikke sove på køjesengen med 10 andre mennesker. Det glæder mig lidt til, kan jeg mærke. Nice, tak for den her gang. Det har fandme været en fornøjelse. Det er min sidste dag i Frankrig. I morgen, der tager imod Italien. Og mit fly afgår klokken 7. Wow, det larmer det der. Jeg vil dog sige sådan, lejlighederne og bygningerne her i Nice er vildt flotte. Altså, det er bilerne til gengæld også. Er du sindssyg, mand? Man kan bare se, der er lagt kærlighed i de bygninger her. Jeg vil komme mod tog mod Cannes. Vi er der. Bliver ordentlig køresyre det her. Ja, det er så dårligt. Efter 40 minutter i tog er endelig landet i Cannes. Jeg skal bare finde drengene. Hvordan udtaler man det egentlig? Cannes? Cannes? Jeg ved, man ikke udtaler det. Cannes? Cannes? Con? Jeg ved det ikke. Jeg skal bare lige finde drengene. De kommer og henter mig i den her bil der. Ja da. Der var de jo. Er det godt også? Lad os se jo. Hvad så prøver man? Er I friske? Ja. Og så morgen. Og så morgen. Er I friske? Ja, veldig. Ha, hvor er det stilet, mand. Jeg tager bagsædet med nemmere. Uæppa. Hold kæft, mand. Vi lader det kanden, mand. Hvordan udtaler man det? Kanden. Kanden? Ja. Vi skal finde noget at spise, fordi ingen er så spisende overhovedet. Velkommen til kanden. Er det en sommer? Front and your back, be careful who you hug and you dab. Cause he's ain't your brother like that. Don't really love you like that. From the land of snakes, trying to be a great, trusting everybody that I love. That was my mistake. Turn me cold hearted to a savage. Wow. If you fuck me over, I ain't giving out passes. Doing big shit, we ain't doing nothing average. Hotter in the summer if you ask it. Nej, hvor skal jeg bede om det her? Hold nu kæft. Hvordan fanden kan du lave salsa? Gjorde du også det? Det var ikke min. Gjorde du også det? Gjorde jeg igen. Ja, jeg gør. What the fuck? Snyd, det gør sådan nogle seje hop. Hvad er fuck, man? Hvad foregår der? Hallo, prøv lige at holde kameraet i hånden, imens du gør det. Hot in the summer. Knowing it don't stand no chances. Hot in the summer. Yeah. Hot in the summer. Went from wearing Chuck Taylor to Balenciaga. Sweaty, think I'm rubbing on the genie bottom. Giving out a saying, out of, I'm just pushing product. I made my waves in the winter, now my summer hotter. Move too swift for all the lanes. You asking for a favor, how I know we ain't the same, bitch. Watch how I in and out lane switch. They trying to earn cheese off a K, but they ain't Swiss. Jeg ved ikke, hvorfor de har så fede biler her i Frankrig. Det er for sindssygt. Vi ankommer til Cannes Midtby. Eller Cannes Midtby. Jeg kan ikke finde at sige det. Fordi jeg har glemt mine Nike-sko i Moldova, så jeg har kun mine Birkenstocks. Og det er ikke særlig rart at gå 30.000 skridt i dem. Så vi er på jagt efter nogle nye sko. Bormann skal også nogle nye sko. Jeg fik få det på sko. Et par helt klassiske sorte loafers til 230 kr. De er billige. I skal se det sejeste nogensinde. Okay, prøv lige at tjekke dengang. Jeg lægger bare skoene ned. Jeg scanner dem ikke engang ind. Og så kommer de op der. Hvad sker der? Det gør det også med resten af tøjet. Man skal ikke have scannet ind. Det er altså fremtiden her. En hvid skjorte popper også bare op lige der. Det giver god mening, fordi der er nok også en chip i den der prismærke der, som den bare scanner. Men det er stadig sejt. Mission sko, den er klaret. Vi er der. Vi er alle sammen tabt hovedet fuldstændig på tøj. Vi har købt alt for meget. Brugt alt for mange timer hen, så dagen er næsten gået. Og jeg har købt det, der hedder en onigiri. Det har jeg aldrig hørt om før. Det skulle være noget sushi noget. Med tun og teriyakisauce. What? Det er bare en trekantet blok med ris. Så er det dåsetun. Jeg troede, det var råttun. Virkelig elendig. Altså sådan virkelig elendig. Men meget sjovt at prøve. Og? Ja. Bonjour. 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 Det er deres for elektronik. Merci. Hvordan må du bare sætte det der? Hvordan går det? Savoir. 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 Jeg sidder i en cabriolet i Cannes og lige får en lille hyggebajs. Vi vil tage hjem, gør os klar og se, hvad der sker. Selvfølgelig, mand.
det en robot? Skal jeg bare være i gang, eller? Du vil improvisere, hvad du har lyst til. Okay, velkommen. Det her det er room tour af vores hus i Kanden. Til højre har vi vores lille, lille køkken. Så herinde har vi toilettet. Til efter de gode byture. Herinde har vi soveværelset. To drenge. Det lugter. Et bad. Stille og roligt. Hvor vi gør os klar til byen. Og så har vi stuen. Slash soveværelse. Main room. Og så har vi det fedeste sted i hele bygningen. Terrassen. Med sindssyg udsigt ud over hele Kanden. Især midt på dagen, når der er sol. Det var faktisk meningen, at jeg skulle sove her. Drengene har simpelthen drejet op til mig herovre. I skal lige se, hvordan min sag sidder. Prøv lige at tjekke det her engang. Wow. Men jeg kan ikke engang nå at sove her, fordi at mit tog... hvad fanden snakker om? Mit fly afgår til Italien om... 6 timer. Ej, går med 8. Du skal være i lufthavnen om 6. Klokken 22. Vi skal selvfølgelig lige have en lille afskedsfest, afskedsaften. Jeg har fået indre søvn. Jeg tager en fuld døgner. Så vi tager ud og spiser nu her. Får det drinks, hygger lidt. Og så skal jeg direkte til lufthavnen og flyve til Italien. Det bliver monsterkræs det her, men det er en del af charmen, ikke? Frankrig, de lever i fremtiden. Vi er i en Uber nu her. Der er en iPad på bagsædet her, og en iPad på bagsædet lige der. Så vi kan inde på Spotify vælge musik. Nu når vi er i Frankrig, skal vi selvfølgelig have noget mere fransk mad. Vi har googlet os frem til, at frøben betragtes som en fransk national delikatesse. Så vi har selvfølgelig bestilt en masse frøben. Det med noget hvidløgssmør, noget persille. Altså umiddelbart ser det faktisk lækkert nok ud. Hvad siger du til det? Det ser meget lækkert ud. Det dufter sindssygt. Det dufter faktisk røv godt. Er det med fingrene, eller hvad gør man? Wow. Den er røvvarm. Der er til gengæld også nørre meget olie på. Frøben i Frankrig. Vi er der. Helt fint. Det smager voldt godt. Tanken om det, synes jeg, er røvklart. Ja. Og med din frø, det smager som kylling. Marinaden er sindssyg. Altså hvidløgssmør med persille. Det smager jo sindssygt. Altså, det er fucking ulækkert, det her jo. Og der er knogler det i, og nogle sorte scener, jeg tror det er blodår. Very good. Very fine. Very good. Nu er det de andre drengs ture, ikke? Og prøv lige at se, de har matchet med tøj alle sammen. Hvid korter med skjort, hvid korter med skjort, hvid korter med skjort og hvid korter med skjort. Vi er der, baby. Det smager faktisk hjernet. Det er ægte hjernet. Det er virkelig sådan her. Det er virkelig mørt. Det er mørt. Virkelig mørt. Det smager sindssygt faktisk. What? Det er lige før. Det er bedre end kylling. Det er sådan mere mørt. Ja. Det er fucked up at sige, men det er rigtig nok ægte. Godt. Jeg giver det 9,5 ud af 10. Smagen var vanvittig. Tanken om det var røvulækker dog. Det kostede til gengæld 300 kroner for... Hvor mange frølår var det? 10. Wow, jeg er smadret. Og vi har en så lang tur foran os. Jeg er ankommet til Nice Lufthavn, og jeg fik selvfølgelig til drengene. Super skønne gutter. Vold god energi. Jeg ved, I ser med, gutter. Tak fordi jeg måtte sove hos jer, selvom jeg ikke har sovet hos jer. Men I ved, hvad jeg mener. De der sko, jeg købte i dag, altså de her, de knæver vold meget. Altså sådan, wow, hvor gør det ondt. Jeg har fået allerede en vabel. Og jeg rejser, by the way, kun med min rygsæk. Og den her lille kuffert. Jeg har ikke nogen check-in bagage. Jeg klarer svært, der er pakket i 10 dage i kun det. Så er det bare genialt, at man glemmer sine sko i Moldova for eksempel. Ikke? Så fylder det ikke så meget. Når jeg lander i Italien om 3,5 times tid, så har jeg bestilt hotel. Jeg skal bare ind og sove. Troede jeg, men jeg kan ikke tjekke ind før kl. 13. Det her det bliver så krads. Man ligger som en celleret. Vi er der, og det er det vigtigste. Lad os komme mod Italien på endnu et eventyr. Tak for nu, Frankrig. Absolut fornøjelse. Solen er ved at gå op. Klokken er lidt i 7. Ej, hvor ser jeg smadret. Jeg er så flækket. Altså, jeg er så smadret. Look, I'm hotter than 10. Check out my phone and you calling again. Pull up outside and you all in the Benz. Keeping it up, I don't need the extends. Running it back and again It is so good, got you telling your friends. You late for work, stuck in traffic again. Do not disturb, now we off at the grid. Velkommen til Napoli i Italien. Wow, hvor er der varmt, og wow, hvor er jeg træt. Klokken er 9:30. Jeg har stadig ikke sovet, for den her flytur, den tog kun en time. Jeg troede, jeg havde internet i udlandet. Det har jeg åbenbart ikke, så jeg har købt et simkort endnu en gang. Så kan vi altså snakke om en italiensk gade, jeg skal gå ned af. Prøv lige tjek det her en gang. Shit, det smalt. Min taximand, han kunne bare ikke køre den her vej her. Hvilket han godt kunne, der lige kørt en bil der. Han gad nok bare ikke. Så jeg skal lige gå 500 meter med nogle sko, der gnaver helt sindssygt meget. Og ja, det hedder gnaver. Jeg ved, der er nogle af jer fra Jylland, der kalder det for skaver. At en sko skaver. Det gør den altså ikke. Den gnaver. Den skaver ikke. Altså, prøv lige at tjekke det engang. Min hjerne fungerer slet ikke lige nu, kan jeg mærke. Ja,
Ej, hvor den flot. Til dem af jer, der har loafers, I kender den følelse. Man skal lige gå dem til, og det er nøjeren smertefuldt. Jeg kan seriøst ikke beskrive, hvor høje forventninger jeg har til italiensk mad. Pasta, pizza, focaccia, lasagne, tortellini. Jamen, det bliver så mums det her. Jeg har flottet mig og bestilt et hotel den her gang, for jeg magter slet ikke ligge med 10 andre mennesker, når jeg ikke har fået noget søvn. Det bliver også meget rart at sove alene for første gang i en uge. Dobbeltseng, alene, eget værelse, eget toilet. Mit værelse var ledigt. Kom nu lidt, mand. Det er ikke særlig stort, men det her er også bare sådan underetagen. Det er en dobbeltdækker, ikke? Den helt lavet. Så en stol her, det vil være lidt nøje, hvis man valgte at sidde her. Velkommen til mit toilet. Mit eget toilet for første gang i 7 dage. Eget bad. Og nu bevæger vi os op af verdens mindste trappe. Altså, det er eddermame snævert, det her. Er du sindssyg? Yes! Yes! Jeg har ikke sovet i 26 timer. Den her lur, ikke også? Jeg kan ikke beskrive, hvor grov den bliver. Jeg har lige færdiggjort en lur på 7 timer. Wow, det var lækkert, mand. Lad os ud for os Napoli. Who does it better? Did it again, got me on 10, got me on 10, got me on 10. No friend, how much for one? Three euros. Yeah. One please. One? Yeah. Got me on 10. Did it again, got me on 10, got me on 10, got me on 10, got me on. Jeg ser med beskidtet det her. Øj, der er så mange af de her stande her rundt omkring i Napoli, hvor de presser citronjuice og blandet op med dansk vand. 3 euros. Det er voldbeskidt. Det er voldsurt. Forfriskende. Så er vi i gang, ikke? Wow, nu er jeg vågen. Did it again, got me on 10, got me on 10, got me on 10, got me on 10. Did it again, got me on 10, got me on 10, got me on 10, got me on. Did it again, got me on 10, got me on 10, got me on 10, got me on 10. Jeg har stillet mig ved et eller andet sindssygt flot plads. Aner ikke, hvad det hedder. Det har været en mega spontan tur, så jeg aner ingenting om Napoli. Og jeg har købt det her. Jeg fik det her anbefalet af receptionisten på mit hotel. Det er en frityrestegt pizza. What the fuck? Det ser umiddelbart rigtig, rigtig kedeligt ud. Og sådan tanken om, at det er frityrestegt pizza, det synes jeg ikke lyder særlig lækkert. Men han sagde til mig, du skal prøve det. Det er voldfrøderen. Der er ricottaost, mozzarella, tomat og salami inde i midten. Lad os prøve. Det er mit første måltid i 21 timer, så det smager godt, men dejen er sindssygt kedelig. Den er ikke rigtig færdig bagt eller stegt i det der frityrolie der. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, at dejen ikke rigtig er helt færdig. Tomaten, osten og salamin smager vel godt, men ej, det bliver lidt for sjovt. Og der er virkelig mange steder, der serverer de her frityrestegte pizzaer rundt i Napoli, men det bliver for fedtet, det bliver for underligt. En normal pizza er meget bedre. Jeg skal være i Italien i 4 dage, og jeg skal tabe hovedet så voldhårdt på mad. When I'm round, they sh- now, what's up now, this touchdown like, ay, Nick from city be hating them niggas, don't show me no love. Ay, it is what it is, cause I'm brushing my shoulders, walk off with a shrug. Ay, this shit is a dub. Ay, this shit is a dub, see. Ay, why am I all in my. Jeg er forvirret. Hvorfor er der en kæmpe bunke tøj midt på gaden? Altså, det er nok en eller anden kunst, eller har en eller anden sådan dyb betydning, men prøv lige at tage en gang. Altså, den er nøjeren høj, den bunke her, man. Så er der sådan en kæmpe statue af en nøgen dame, der holder tøjet eller sådan noget. Det har 100% en betydning, men jeg ved ikke hvad. Skriv det i kommentarer, hvis du ved hvorfor. Og wow, hvor er det varmt i Napoli. Det er helt vildt. I cannot feel no unique, so I only feel one that's above me. Hey, come for me quick and I promise my. Okay, nu prøver jeg bare at være 100% ærlig med jer. Normalt, sådan, når jeg udrejser alene, synes jeg faktisk, det er virkelig, virkelig fedt. Virkelig udfordrende, sådan at skulle hygge sig alene i et nyt land, man aldrig har været før. Og få nye venner og opleve ting alene og sådan noget der. Men jeg vil sige, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er i Italien, og det sådan er mega romantisk, og sådan folk går og holder hånden og sådan noget der. Men altså lige nu, der vil jeg virkelig ønske, at jeg havde nogen at opleve det her med. Altså ikke nødvendigvis en kæreste, bare altså mine venner eller min familie, sådan nogen jeg sådan der kender rigtigt, hvis det giver mening. Forstå mig ret, det er virkelig, virkelig fedt at opleve så meget og sådan kunne dokumentere det til jer. Og jeg har jo mit kamera, som sådan er min tryghed og min støtte. Det lyder underligt sådan, det her kamera, det er min ven, det er min familie, når jeg er alene. Det er virkelig også bare noget specielt at dele oplevelser som det her med nogen, man kender. For jeg går bare rundt lige nu her og tænker, ej hvor det flot, og det her smager godt. Jeg tror også, det er ret normalt sådan at få sådan en følelse af ensomhed. Når man rejser alene. Hvis nu nogen af jer har prøvet at rejse alene før, eller vil prøve at rejse alene før, så tror jeg også, det er ret normalt at få den her følelse, jeg har lige nu, af sådan ensomhed. Jeg ved godt, at jeg ikke er ensom, men forstår mig ret, sådan lige nu, der føler jeg mig virkelig, virkelig alene. Og normalt har jeg det faktisk fint nok med det. Mit kamera er stoppet, fordi mit SD-kort blev fyldt, så jeg lige kommet hjem og fået skiftet det. Jeg vil rigtig, rigtig gerne prøve at holde mine videoer sådan så ægte som muligt. Så lige så vel I kan se mig mega glad og feste og have det mega godt og opleve mulige ting.
så synes jeg også, I skal se bagsiden af medaljen, hvad man siger. Fordi der vil være dage, hvor man bare har det sådan lidt... Det er også ret normalt. Det har man også i Danmark. Det har alle jo, men sådan... I skal ikke tro, at det der med at rejse solo bare er mega fedt hele tiden. Fordi, wow, den ramte mig i aften. Jeg går bare med alle mine tanker ind i mit hoved. Jeg fortæller mig ikke til nogen af dem, jeg møder, fordi det er jo bare nye mennesker. Så det er meget ret ligesom at kunne komme ud med sine tanker og sige dem højt til nogen. Eller nu siger jeg bare til et kamera, men I ved, hvad jeg mener. Altså sådan, jeg har rejst i været 7 dage nu, og det er det fjerde land, jeg er til. Så der er meget fart på. Det hele er rigtig, rigtig overvældende og sådan vildt. Der er rigtig, rigtig mange nye indtryk, og der er ting, man hele tiden skal tage stilling til. Sådan, hvad man har lyst til at lave, og fly, hoteller, nye mennesker, nye steder, nyt sprog, nyt alt. Virkelig grinerne oplever, jeg elsker det. Det gør jeg virkelig, ikke misforstå mig, men det kan også godt bare blive sådan lidt... meget nogle gange, når man er helt alene, og ikke har en til at ligesom sige, okay godt, hvad gør vi her? Hvad har du lyst til? Og sådan. Jeg tror sgu nok bare, at jeg savner mine venner og min familie. Fordi dem, jeg har mødt på den tur her, har været mega søde og mega grineren, men det ved jeg også godt selv. Ens venner og ens familie, de kender bare en på en helt anden måde. Jeg tror også, det er fordi, jeg er i Italien. Det er meget sådan romantisk. Alle går rundt og holder i hånden og kysser, og sådan. Så går man bare rundt der alene og sådan... Det er jo kun min tredje solorejse det her, og jeg havde seriøst ikke gjort det, hvis det ikke var for YouTube. Fordi det er ikke sådan naturligt for mig at være alene på den her måde i lang tid. Det kender jeg også godt selv, hvis jeg har haft sådan 2-3 dage, hvor der bare har været mega meget fart på. Jeg har haft det sygt grineren, som jeg har haft i Frankrig med de her danske drenge her. Nu er jeg kommet til Italien helt alene, så føles alt bare sådan lidt. Det kender jeg måske selv efter weekenden, så når det bliver søndag eller mandag, så står man bare tilbage med sådan en tom fornemmelse på den måde. Når man har været helt heroppe, og alt bare har været så sindssygt, og så... Jeg ved ikke, om jeg skal forklare det. Det er ikke, fordi jeg sådan har det dårligt, jeg har lyst til at tage hjem eller noget, for jeg ved, det er ret normalt, sådan at man har sådan en lille periode på nogle timer, hvor man bare har det sådan lidt, altså det er ret menneskeligt, det kender jeg også godt selv. Jeg ved, i morgen bliver jeg for eksempel røvgrineren, og det gør jeg de næste par dage også, men jeg vil bare ikke have, at det skal ligne, at jeg har det voldfedt hele tiden, fordi jeg har også nogle her momenter. Og det tror jeg bare gerne, jeg vil vise jer, for ligesom at være ægte på en eller anden måde, for der er meget på de sociale medier, hvor man kigger på det og tænker, wow, de har det fedt hele tiden, og man bliver næsten misundelig over deres liv. Alle har de her aftener, hvor det er sådan lidt underligt, hvor det er sådan lidt ensomt på en eller anden måde, hvor det er sådan lidt, altså... Det tror jeg bare lige, jeg vil vise jer, at sådan, de store aftener har jeg altså også, og det er lørdag aften, jeg er i Napoli, Italien. Jeg burde være ude nu her, men det har jeg ikke lyst til. Jeg har bare lyst til bare at være mig selv, chill, få ro på. Så husk på derude, det er ikke fordi, der er noget galt med jer, fordi I har det nederen i en aften eller i en dag. Det er rimelig menneskeligt. Det var så meget rart lige at få sagt sin tanke højt, så man ikke går med for sig selv. Jeg ved godt, at I ikke kan svare mig, fordi lige nu så sidder jeg bare og snakker til et kamera på et værelse i Italien. Det er egentlig også underligt. I hvert fald, tak fordi I lyttede. Smid et like på den video her, hvis du følte dig underholdt, og smid en kommentar, og så ses vi igen i næste uge til den næste Italien-vlog. Tak fordi du så med. Lad mig dejlig.